Jeg kommer ind lige om lidt. Jeg har også lige startet en video, så... Vi optager begge to på samme tid, vi spiller Hunger Games, det kommer nok til at lyde. Og det er The Mika, som sidder ved siden af Eve to Stink. Ja, der er du. Hey dude, what's up? Der er ingen andre, der har præcis mit skin. Jeg har selv lavet det. Woohoo! Hvornår går vi i gang? Jamen altså om 3 minutter. Okay, det er det Hunger Games. I får lige en IP-adresse. Ja. I description. Ja. Simpsons! Homer. Hvorfor fanden er han ikke fed? Men altså, Oliver. Skriv skråstreg kit. Og så skriver du, så kan du enten få Poseidon, Vampire eller Miner. Jeg tager Miner. Du kan tage også Miner. Så, nu er jeg Miner. Det kan se der. Hvordan? You're now Miner. Hvordan? Hvad gør jeg? Ja, jeg er også Miner. Hvad gør jeg? 45 sekunder, lad os blive væk! Nej, fordi man bliver teleporteret til spawn. Og så dør man jo. Nej, man bliver... Vi løber bare væk, vi gider ikke til at have den til gider. Nej, Oliver, det er Oliver, der kommer ikke nogen ting. Nå. Tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Nej, vi har valgt miner. Vi har valgt miner, så vi starter med en pickaxe, og så skal man selv lave sin sværd og alt det der. Så det er godt, vi begge to miner, fordi vi kan lave pickaxes, så... Så løber vi. 15 sekunder, det her bliver fandme... Vi skal ikke løbe, fordi så bruger vi bare alt vores kød. Ja. Eller, spurt. hvad fanden det hedder, ja. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu er det blevet intens! Godt. Shit, løb! Vi skal finde hinanden, Nej. Hallo, vi kan ikke attack hinanden i 2 minutter. Vi skal finde hinanden inden de 2 minutter er gået. Vi skal udnytte det. Eller nytte det, eller hvad fanden er det? Der er du! Hvor er du? Jeg kan ikke finde dig, der er du. Skund dig væk. Følg med mig. Jeg ved ikke, hvor fanden du er. Pis, du mister mig. Vi bliver nødt til at løbe hver for sig. Nej. Nej, jeg følger med dig. Bliv, hvor du er. Jeg bliver nødt til at løbe. Bliv, hvor du er. Det var det, jeg sagde. Bliv, hvor du er. Fuck. Det lægger rimelig meget. Ja, fandme også for mig. Det er helt sindssygt. Oh shit, en skeleton! Vi tager mig lige 2 sekunder. What the fuck? 2 sekunder, jeg tjekker lige om den stadig optager. Ja, det gør den. Undskyld for det. Ja. Men som sagt, det er ligesom Hunger Games. Og hvis I ikke ved, hvad det er med, hvor man er ude alle mulige steder, og så starter man på, det er forskelligt på server til server, men i den her server, der starter man ved at vælge, hvad man skal være. Man skal være Archer, Poseidon, Vampire, Miner, og sådan noget. Så... Vi var miners! Vi er miners, yep. Nu skal vi bare se, om vi kan finde... Fuck man, jeg har fundet nogen. Nej, 30 sekunder til, at vi kan... Ja. Det jeg altid gør, ikke? Det er... Så. Graver mig lidt ned, og så bygger jeg et hus her. Det er det, jeg altid gør. Nu dør folk. Fuck. Nej. Det er ikke... Det var ikke så smart. Hvor er du? Kan du finde mig? Kan du finde mig? Det er så pisse nederen, når man ikke kan finde hinanden. Det er fordi, man kan godt holde sammen, og det er så det mig og Oliver, vi gør. Der bliver en kanal. Hvad shit, der er meget torden. Der bliver en link i min kanal. Til hvad, Oliver? Til min kanal. Bare sådan til min kanal. Nå ja. Kig ned i description. Jeg laver også gameplays. Og det her er min første Minecraft gameplay på The Mika, så... Ja. Ellers kan I også tjekke secondary channel. Det er så Frax Gaming. Så. Jeg føler bare, at det er nogen som helst. Jamen altså...
Ja, jeg synes, jeg hørte et eller andet. Det er fandme nemme. Shit, der er mange spillere tilbage. Det kan være, der snart kommer en eller anden ned til mig eller sådan noget. Jeg går tilbage til skoven eller sådan noget. What the fuck? Og grunden til, at det ser lidt mærkeligt ud, for eksempel bloksene, på se, de ser ikke helt normalt ud. Der er en tekstpakke. Ja, det er texture pack, men det kunne godt være, at de ikke vidste det. Åh, det tror jeg. Nej, der er faktisk en, der spurgte Gex om, hvad det er, der får bloksene til at se sådan der ud. Så siger Gex, det er fordi, jeg bruger en texture pack. Så Okay. Så det var bare for dem, der ikke lige aner det. Fuck man, hvad er det? Det er rødt. Nej, jeg tror det er ild. Hvad står der på det? Ja, det er ild. Står fire. Text et eller andet. Gratis enchantment table. Og tag os lige det der halløj der. Fuck, hvor fedt. Tag os lige græsset der. Godt. Fedt, mand. Shit, man. Jeg er bange for, at der bare kommer en eller anden op. Ja, det har jeg også på fornemmelsen. Det er derfor, jeg bruger min pickaxe. Jeg ved godt. Jeg laver det iron spray. Ja, jeg skal også snart have lavet spær. Jeg tror faktisk, jeg vil begynde at gøre det nu. Vi gør det bare her. Og så kommer der sådan en dejlig musik, som rigtig broliger. Fuck. Kold. Nej, jo, det er da kold. Er det ikke? Nogle gange der kan jeg ikke se forskel på det. Det der, det kommer. Ja, det tænkte jeg også lige. Men så altid, der er sådan en mega stor kulbande, altså sådan, som består af mega mange kulblokke. Nå, men jeg kan lave sticks, så jeg kan lave et rigtig flot hus, hvis der. Jeg er bange for, at der bare lukker nogen op snart. Ja. Hvor mange spillere er der tilbage? Og 30. Fuck. Jeg må simpelthen op herfra. Det duer ikke at få lavet noget. Jo, det gør vi bare. Sådan her. Sådan her. Skal vi lidt længere ned? Ja, jeg er god. Jeg har nok til at få en rustning. Nå ja, jeg kan da også lave et stens... Nej, jeg har ikke engang hugget træ. Nej, det er også det, jeg tænkte. Jeg havde glemt lige at hugge træ, så tænkte jeg. Nej, pis, mand. Jeg skulle til op og hente noget. Ja, det er fucking... nej, jeg bruger bare noget sten. Jeg håber ikke, jeg mister alt sten. Så kan du nemlig ikke lave nogen. Nå, jo. Jeg har ikke lige tænkt på. Jeg har 9 eller 8 tilbage. For at lave en ovn? Shit, men nu kommer jeg til at tænke på filmen. Den gad faktisk rigtig godt at se. Jeg har ikke set den endnu. Jeg var pisse bange hele tiden, fordi jeg tænkte sådan, det var næsten, det er næsten allerede sket i forvejen, sådan, så hvor gladiator, de skulle ind i en arena, så skulle de bare dræbe hinanden. Jeg fik et æble. Tror du det lyder sådan helt vildt dumt, fordi at vi sidder sådan ved siden af hinanden? Nej. Det bliver... Jeg optager jo ikke. Gør du ikke? Nej, det tror jeg. Jeg optager vist stadig. Jeg tjekker lige bagefter. Ups. Lad os prøve at se. Jo, jeg optager stadig. Det er det bot, det duer faktisk fint nok, hvis... Change table. Jeg tænker, jeg vil først komme op i mit skjulested, når jeg har fået... Så bare det her. Sådan der. Så tager vi... nogle sticks. Det bliver bare det der. Hvad er det der? Kompas. Hvordan fanden er det nu, man laver en ovn? Jeg glemte, hvordan man laver en ovn. Fuck! Døde du? Pis! Døde du? Ja.
Nå, men det var slut herfra. Kig på, jeg spiller så imens. Jamen, det kan man nemlig ikke. Nej, bare kig på, jeg spiller. Men det var i hvert fald alt herfra. Så håber I nød, at jeg ikke var så god til det, men fuck that shit, man! det må så bare blive en anden dag. Jeg prøver at se, om jeg kan få gjort det bedre. Hej hej.